Indtil videre har I lært meget simpel databehandling i MATLAB, men MATLAB og programmering sådan mere generelt er jo et utroligt stærkt redskab, så der er også nogle andre ting, man må lære end at lave histogrammer og flotte figurer. Jeg vil komme med nogle eksempler på noget, vi kalder løkker, eller på engelsk loops, og de er rigtig, rigtig gode at bruge, når man skal skrive nogle effektive programmer. Jeg vil fortælle lidt nærmere om for loops og while loops og if loops. Og sådan helt generelt, så det man kan sige om løkker er, som navnet antyder, at de udfører en sætning, eller de udfører et eller andet flere gange. Altså det kører ligesom i ring. Der er en betingelse for hver løkke, og den bliver evalueret for hver gang løkken kører. Og til sidst så må man ligesom sørge for at komme ud af sin løkke. Altså, fordi ellers så får man lavet en evighedslykke, og så kommer man aldrig videre i sit program. Jeg vil starte med at komme med et eksempel på et for loop. Og først så vil jeg bare lige definere et array x, som går fra 1 af skridt af 20 op til 200. Og det betyder så, at min x-array kommer til at se sådan her ud. Min forlykke skriver jeg lige først, og så forklarer jeg bagefter. I vil jeg godt have går fra 1 til længden af x minus 3. Så det vil sige, at i er altså 3 kortere end x. Den er altså så lang her. Så vil jeg godt have, at x af i skal være lige med x af i plus 3. Og så vil jeg godt ende min lykke. Altså nu slutter jeg den. Det betyder, at i er som sagt 3 kortere end x. Og lykken kører så først for i er lige med 1, og så for i er lige med 2, og så videre op til hvor lang i nu er. Det jeg skriver hernede er, at jeg skal gå ind og læse x af i. Det kunne fx være x af 1, det vil sige 1. Og nu vil jeg godt have, at x af 1, den skal være 1 plus 3. Det vil altså sige 4. Og det gør den indtil jeg har lavet om på alle de her tal, fordi de sidste 3 jo er uberørte. Og lad os se, om det passer. Lad os se den nye x. Den hedder så med 4, 24, 44, 64, 84, 104, 124 og 141, 161 og 181, fordi de sidste 3 indgange er uberørte, fordi jeg kun har rørt ved i, som jo er 3 kortere end x. Ja, så vil jeg gå videre til et while loop. Jeg definerer lige den samme x, som jeg havde før, for ikke at forvirre mere end højst nødvendigt. Så starter jeg lige med at sige, at n skal være lige med 1. Og så kører jeg et while loop, som det her loop kører, mens den betingelse, jeg skriver nu, er opfyldt. Og min betingelse er, at x af n skal være mindre end 100. Så det vil sige, at indtil videre har jeg skrevet, at n er lige med 1. Så min lykke kører, når x er 1. Den er jo 1, den er mindre end 100. Så min lykke kører. Så vil jeg godt have, at x af n, den nye x af n, skal være lige med den gamle x af n plus 3. Og jeg udkommenterer lige her. Og til sidst så fortæller jeg lige min lykke, at nu skal n altså være lige med n plus 1. Så det vil sige, at den altså bliver 2 i det her tilfælde. Og sidst men ikke mindst, slutter jeg min lykke. Og så prøver jeg lige at køre denne her. Og så skal jeg selvfølgelig lige bede om at få lov til at se x. Og man kan se sammenlignet med den x, jeg havde inden, altså som var 1 og 21 og så videre, så er der lagt 3 til alle de tal, som er under 100, og det er jo det, jeg bad min lykke om. Til sidst, så vil jeg gå over til et if loop, og jeg beder x om at være et eller andet random tal mellem 1 og 1000, eller 0 og 1000, og det skal bare være en 1 x 1 matrix. Så jeg får kun et tal ud. Så vil jeg godt have, at hvis x er mindre end 200, så vil jeg godt have, at der nede i command-vinduet bliver skrevet lille. Og samtidig vil jeg godt definere en et y-array som værende x plus, lad os sige, 200. Hvis det ikke er opfyldt, så vil jeg godt have for x mindre end 400,
at der bliver skrevet mellem, og at y bliver defineret som x plus 400. Og hvis det heller ikke bliver opfyldt, så vil jeg bare godt have, at der bliver skrevet stor, og at y er lig med x. Og så slutter jeg min lykke. Så kan jeg se, at jeg mangler en apostrof. Og altså, det jeg spytter ud her er, at den har valgt et random tal. Den er 98. Så læser den, læser. X er mindre end 200, altså skriver den lille, og så siger den y er lig med 298. Jeg prøver lige igen. Nu vælger den x er lig med 824. Så skriver den stor, og så siger den også, at y er lig med 824. Det var det, jeg ville sige om lykker for den her gang.